aš jo buvau įsitikinti. Nuvas jų, statamas jų, nulėkite pakeitinti, malakas jų, aš nustatau, o lėkite, kūnė, ama, ai, visi jie daug dar kapti, o kapinami. Så er vi gået ind til dagens højeste stilkarakter. Det var simpelthen sendt fra Tilborg Bjørgensen, og han er en lille stilkarakter på 7,9. Og det er en lille fratræk på en måde, som er så fældig. Det er det altså sendt fra Tilborg Bjørgensen, der ikke var ikke det, der sig i spørgsmål med en time, men der kan jo blive en stilkarakter og omspringning. Og det kommer vi tilbage til den senere her. Thank you.